fra nogle mennesker om, hvilken slags film jeg skal lave. Ja, jeg har jo lavet, lige før denne film, lavede jeg en film, der hed Epidemic, ikke? Som jo ikke kan siges at være en særlig kommerciel film, og heller ikke at være særlig kommercielt vellykket, kan man roligt sige. Men der var det en anden type film, jeg ville lave. Nu ønsker jeg ligesom at nærme mig en mere normal filmtype, ikke? Eller normal, det ved jeg ikke. Jo, normal på den måde, at den skal være lettere at se for flere mennesker, ikke? Men jeg synes ikke, jeg har gået på kompromis på nogen måde, fordi det har været mit eget valg, men også fordi, at de ting, som jeg har villet arbejde med, det har været nogle andre ting i den her film, ikke? Du ved, vi var i Cannes, og jeg solgte filmen godt, og der er sådan en side af det, hvor man ligesom skal være repræsentativ, ikke? På en eller anden måde, man giver en masse interviews. Og det er jo sådan en del af arbejdet, ikke? Og i starten af min karriere har jeg måske nok været for følelsesmæssigt engageret i de ting, ikke? Jeg har måske bildt mig ind, at nogle af de journalister, som kom og spurgte mig om noget, at fordi vi var enige om nogle ting, så opstår der næsten sådan et personligt forhold til de folk, ikke? Og det har der også haft andre medarbejdere, ikke? Og det er virkelig en meget uprofessionel måde at gøre tingene på, ikke? Fordi at man kan ikke have en ven, der er journalist, vel? Det kan man i hvert fald ikke, hvis man har et arbejdsforhold med vedkommende. Det står meget klart for mig, ikke? Så du blev bedre til at adskille de ting? Ja, nej, det er meget svært for mig, fordi at jeg ligesom... jeg ønsker at være gode venner med folk, og har det bedst ligesom blandt venner, ikke? Men det er svært at adskille de ting. Det er det. Også fordi, at mange journalister jo ligesom bruger, hvad skal man sige, venskabsformen, ikke, som en del af deres arbejdsredskab. Og det er svært at have med at gøre, ikke? Også fordi, at det er så sjældent. Altså, hvis jeg laver en film, der tager 3 år, så er der sådan en måned bagefter, hvor jeg ligesom skal arbejde udadvendt, ikke? I made a film that I would be afraid to see myself. This is a film that intends to play with your subconscious and with your imagination. And films like that I hate. I leave the cinema when I see that a film has this intention. So I'm fascinated anyway. Go ahead. Oui, c'est une question à Lars von Trier. Je crois que ce film montre que c'est impossible, puisque un idéalisme confine à la mort. Enfin, telle est la conclusion du film. Je voudrais savoir si Lars a voulu bien parler de cela dans son film. Donc la question est pour Lars. Oui. Ah, cool. Pardon. Je crois que c'était pour moi. Cela dit, tu peux commenter, Jean-Marc. That's for you, yeah. Well, if I should be any of the persons in the film, then I should be, the person of Leo, because the way that he is feeling in the film, that's how I'm feeling. I'm not saying right now, but a little bit. That people around him are trying to get something from him, and he doesn't really know what it is, but he wants to show his goodwill.
Et si j'ai bien compris, il faut quand même vivre cet idéalisme. Mais pourquoi se montrer dans ce contexte de la Deuxième Guerre mondiale de l'Allemagne? Pourquoi encore ce thème dans ce contexte d'idéalisme? Well, you have probably found out by now that I'm not really capable of answering any of these questions. I am not a thinking man. The film like that. Yes, and yes, at I'm the end sorry he now. sings. At the end, you're sorry now to make this film. Yes, because it became so complicated afterwards. No, it's not. It's not. When we that did it, it was complicated. quite easy. No, Vous it's passez not le that micro à la complicated. personne à côté. Skal du gøre vold på dig, hvis du nu sætter dig til en pressekonference? Føler du, at du skal indfri nogle af de forventninger, som journalisterne sidder og har til dig? Nej, mindre og mindre, synes jeg. Jeg prøver at slappe mere af det. Jeg synes, jeg bliver bedre til det. Jeg får i hvert fald knap så store sår efter det, som ligesom tidligere i min karriere. Men er det noget, der har påvirket dig meget, den måde, som du så er blevet behandlet i medier og af pressen i øvrigt? Ja, det har nok påvirket mig mere, end det burde, ikke? Fordi det er jo fremmede mennesker, det er jo ikke min familie, vel? Og det har måske nok troet lang tid, at det var min familie, ikke? Og det er det jo ikke. Det er det jo slet ikke, vel? Jeg er nok mere klar over, hvad det er for nogle interesser, pressefolk og forskellige mennesker har i ligesom at snakke med mig, ikke? Det er nok begyndt så småt at blive mere klar over, ikke? Men det er svært, ikke? Det er svært, og det er også... hvor skal man ligesom trække grænsen? Fordi hvis jeg bliver så professionel i en interviewsammenhæng, så jeg ligesom kører på det sikre og holder mig fri af alting, ja, så er det jo også uinteressant mildest talt for både dem, jeg snakker med, og dem, der skal se på det sidenhen eller høre på det. This is Kramer. Don't jump! Don't jump! Vil du gerne ryste folk med dine film, fordi de er på mange måder meget barske?
Jamen ryste, ryste er da udmærket. Altså i hvert fald påvirke, ikke? Der er jo mange måder at påvirke på. Ryste, det er så voldsomt igen, ikke? Det bilder jeg mig ikke ind, jeg gør, men at påvirke, det vil jeg da gerne. Du har engang sagt, at du faktisk ikke ville turde at se din egen film, hvis du ikke selv havde lavet dem. Ja, nej, jeg har... Jamen, vi havde en lille forevisning her på Europa her, der blev jeg faktisk rigtig bange. Så nu tør jeg ikke engang se min egen film. Hvad er det så for en slags film, du selv føler dig tiltrukket af? Men jeg føler mig tiltrukket af den type film også. Men altså, jeg tør aldrig gå ind og se, hvad den hedder med larmende stilhed der. Det vil jeg aldrig tåre nogensinde. Vel? Alene den foromtale med, hvor uhyggelig den er. Sådan noget. Det påvirker mig kraftigt, men jeg er da meget tiltalt af den film, og jeg er sikker på, at jeg godt vil kunne lide den. Ikke? Men der er ikke et eller andet skisme mellem, at du faktisk laver den slags film, og så at du selv har sådan en form for afskræk over for dem? Nej, jeg kender faktisk flere piloter, som kun er blevet piloter, fordi de er ekstremt bange for at flyve. You have traveled through the German night. You have met the German girl. On the street above, it is daylight. But as you go on with your job in car 2306, there is little to see. Go deeper. On the count of 3, there will be a message for you of great importance. 1, 2, 3. Altså, når du ser dig ind i en biograf, og det skal helst være en god biograf, så er der en hel del tricks, man benytter sig af for ligesom at få folk i en tilstand, så de er bedst til at se filmen, eller bedst til at opleve og få noget ud af filmen. Og det er jo blandt andet at slukke lyset, ikke? For ellers kan man ikke se noget på lærredet, men og så holde støj ude, ikke? Sådan at man sidder i et mørkt rum, ikke? Og ser på det der lærred, og der sker jo virkelig ikke noget deroppe. Der er nogle skygger, der farer frem og tilbage, ikke? Men vi vil jo så gerne tro, mennesker vil jo så gerne tro på ting, ikke? Ikke alene på Gud, men også på, at de vil gerne, hjernen er sådan indrettet, den vil gerne lave lidt, den vil gerne lave de her skygger om til en handling, og til en virkelighed, og til nogle mennesker. Og det er jo virkelig det rene snyd, ikke? For det er jo som sagt, bare nogle billeder, og der er en masse mørke i virkeligheden imellem billederne, der hele tiden skifter. Men det er jo sådan en hypnose i virkeligheden, der foregår i en biograf, ikke? Og så synes jeg, det var... Ja, i Europa har vi så udnyttet det ved at bare gå et skridt videre. Ved ligesom at forsøge at påvirke publikum yderligere, ikke? Men for eksempel i Epidemic, der er en scene, hvor en hypnotisør hypnotiserer en kvinde til at tro, at der er pest i Europa. Er det en autentisk scene, eller er det en spillet scene? Jeg havde taget kontakt til Ali Hamann, som jeg også kendt fra tidligere, som er en virkelig god, meget, meget dygtig hypnotisør, ikke? Og der fandt vi så ud af den måde at lave scenen på, som går ud på at finde et godt medie, hvad han så fandt til os. Og vi lavede flere forskellige optagelser. Så var teorien at mediet så fik en tekst om pesten i London, eller hvad det nu var, at læse igennem, og så under hypnose blev der så stillet vi så spørgsmål til den tekst, sådan at teksten ligesom blev levet ud, ikke? Og det var, uhyggeligt at overvære.
selv tænkt dig at prøve at blive hypnotiseret? Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg er meget bange for det, ikke? Fordi jeg har det netop sådan, som... sådan at jeg ønsker kontrol, ikke, over mig selv så meget som muligt. Ikke? Det er en dybt neurotisk tilstand, det indrømmer jeg, men nej, jeg er meget bange for det, og jeg har meget respekt for folk, der ligesom tør give sig andre i hænder, om jeg så må sige. Kontrol over sig selv. Du er kendt for at være en utrolig præcis instruktør, som overholder både tidsplaner, budgetter og ved præcis, hvad du vil, når du kommer. Jamen, det er også dybt neurotisk. Dybt neurotisk. Jeg håber, jeg kan frigøre mig lidt fra nogle af de krav omkring mig til præcision og disciplin. Det må være noget, der hænger i fra min skoletid. Men er det ikke en nødvendighed, når man laver film, at man er så præcis og ved præcis, hvad man gerne vil lave? Det er i hvert fald en økonomisk fordel, ikke? Altså, i hvert fald de ting, som jeg har formået, det er at udnytte et budget maksimalt, ikke? Mm. Og det er jo en god ting, når jeg skal sælge mine tjenester til forskellige folk. The helicopter was, as I see it, a little wrong. Helikopteren, så er det på? Yeah, it was very much to this side, right? Ja, vi sidder her i lufthavnen i Cannes og skyder første dag af Dimensionsprojektet, som er en film, som vi har tænkt os at skyde over 30 år. En fiktionsfilm. Ideen er, at projektet skal udvikle sig på den måde, at vi har en synopsis, som vi har nedskrevet, men derudfra er der et rigt mål af improvisation. Hvis vi ser en ændring i nogle personer eller nogle steder, så tager vi hen til dem eller hen til de steder og dokumenterer det. Men altså alt sammen i en fiktionshistorie. Så der vi bruger sådan set tiden som en slags dekoration, kan man sige, for en fiktionshistorie. Okay, standby, s'il vous plaît. Kamera. On tourne. 3-4. Cadré. Action. This is my last delivery. No, I think you should go now. It's the way it's gotta be. Jeg gik på et tidspunkt og tænkte, lidt i monumenter, vil jeg sige. Man kan ligesom lave monumenter på mange måder. På film er det vanskeligt, altså enten så laver man Lawrence of Arabia eller noget i den stil, og så laver man dermed et monument, og man kan selvfølgelig også gøre det på andre måder, men jeg tænkte, at bruge tiden på den måde, det synes jeg ikke er gjort før. Det er bedriften i det tiltaler mig, og filmen får så den monumentale karakter ved hjælp af tiden. Det vigtigste er, kan man sige, ideen om at skyde en film over 30 år. Det er en biting, at vi får den gevinst, at vi kan se mennesker blive ældre, og at tiden går, men bedriften at lave film over 30 år af, og ideen er som sådan det vigtigste. Maybe 10 seconds, 12 seconds where I don't do anything, just... Even more, because we're gonna. I think we're gonna use. We're gonna need 1 minute, a 1 minute shot for the opening of the film. So not too much movement, just a little, maybe looking through, and that minute looking out of the window 2 times or something like that. Oh no, you can trust me on that. Okay. But don't fall asleep. Oh, I'm not the least bit tired. Oh, good. Eddie Constantine, som jo er en ældre mand på det her tidspunkt, kan vi jo nok ikke regne med holder de 30 år, som optagelserne skal vare, og derfor så på et eller andet tidspunkt, så skriver vi ham ud af historien, så afgår han ved døden, som han vil gøre i sit private liv også. Nice to put in the film. Yeah. Really? Isn't it? I've last asked you whether we can film at your funeral, you know, if we live at that time. We want to put it in dimension. Yeah. Is that okay my with funeral? You? Yeah.
No, I won't have a funeral. I'm going to get burnt up. Yeah, but some kind of ceremony will be, I hope. I'll tell my wife to call you when it happens. Thank you. You may be an old man by then, but Sure. Can we film at your funeral? he really comes up with some good ones. Talk like that to a man my age, really. Det er jo interessant at prøve at forestille sig, hvem der kommer til at blive publikum. Vi ved jo fra i dag, at det er unge mennesker. Hvis det bliver en biografforvisning, vil jo nok måske er usandsynligt om 30 år, men lad os da håbe, der stadig er biografer. Ja, så er det ganske unge mennesker. Det vil sige, at filmens publikum ikke er født endnu. Det er da en interessant tanke. Jeg synes, der er nogle forskellige ting, der gør, at man kan sige, at man har set en god film. For eksempel, at der er nogle stemninger, der bliver hængende, efter man forlader biografen. Det er vigtigt, ikke? Og for mig er det vigtigt, at det ikke bare er en problemstilling, der bliver hængende. Fordi det interesserer ikke mig så meget. Der skal altså decideret være en stemning, ikke et billede, men en helhedsstemning på en eller anden måde fra filmen, som bliver hængende, efter man forlader biografen. Det er en